Prøv lidt på mig. Der er en stor spand. Prøv at venner, det her det er Ollerup. Det er på Nordfyn. Det er taget os 3,5 timer at komme frem. Det er grund af, at der har været trafik hele vejen til Slagelse. Vi har kørt 40 km i timen. Jeg synes, det er meget. Men det er sgu da Ollerup. Det er ikke mig, mand. Nej, du kørte forkert, mand. De kørte forkert igen, mand. Det er forfærdeligt, det her sted i Jylland, mand. Det giver ingen mening, mand. For Nordfyn, det er det samme, mand. Man siger jo, hvad hedder det her sted? Fyn. Det var oprindeligt en resteplads til Jylland. På vej til Jylland. Så var der nogen, der flyttede ind på restepladsen, så nu er det blevet et sted med biler. Har I nogensinde hørt om et sted, hvor der er et spejderkorps? Det er ikke en spejderforening eller spejderhat. Det er spejderkorps. Der står der jo spejderkorps. Det er et spejderkorps. De er vildere end hjemmeværnet. Og det var spejderkorps. Det er helt forfærdeligt, det her sted. Det er vildt. Der er flere heste, end der er mennesker, mand. Nu er vi her. Det er overfra. Hvad siger den, GPS'en? Den bliver det, må være. Det er Ollerup nu. Er vi i Ollerup, mand? Ja. Så er der en Esvis. Hvor er Esvis-skolen? Præcis, så er der bare en traktor mand midt ude det hele. Det er bare en tank. Det er bare en tank herude. Det er helt sygt, det der. Med taler på, mand. Det er de to biler, der er i byen, når de er gået forbi os. Der er Storebæltsbroen. Nu kan vi ned ad Stenlykkervej. Det er ligesom i gamle dage, ikke? Det er vildt. Der skulle lyskryds over, mand. Det er det, jeg skjoldet, mand. Det er helt galt. Nej, det er for mig til Rådhuset. Rådhuset ligger i et villakvarter, mand. Det har jeg aldrig set før, mand. Det ligger ind til venstre. Jeg skal passe på, at de der bønder ikke kommer lidt ud lige ned. Det er Hedemarkevej, mand. Så skal du altså dukterpresse eller noget, der er sindssygt. Det er altså farligt, det her. Det er ikke lige i dag. Det er ikke lige i dag, man skal undse, at man sidder sammen med en tor. Det er altså ikke derovre. Det kan gå grueligt galt. De der bønder herovre, de har stadig ikke vendt sig til det der med integration og ligestilling. Det findes ikke. De er efter sorte herovre. Og så bliver så kommer bøndegundene. Det er gået galt. Det er politiet. Det står på de bare op, mand. Hvad sker der? Lokale betjent, mand. Han er bare i gang med at rulle folk. Nej, det er sgu ikke. Det er de lokale, der prøver at overfalde os, mand. Nej, det er vildt nok. Det er vildt nok,